På førstepladsen har vi fra Sosu C. Hvordan var der at vinde? Men altså, det var helt utroligt. Altså, stå der og ens navn der og råbe op, det var helt uvirkeligt og urealistisk. Ja, det var rigtig fedt. Altså, det viser bare, at alt det hårde arbejde, vi har lagt i det, ligesom har betalt sig i sidste ende. Ja. Og så går I hen og vinder Danmarksmesterskabet, ikke? Ja, så selvfølgelig gør vi det. Ja, det er klart. Ja, det er fedt. Tak skal I have. Det er vejen til Rimor, ikke? Og du tager til Svend. Og så tager vi. Og så er vi jo heller ikke så langt væk fra hinanden, så vi kan snakke direkte sammen. Du siger jo altid, hvis der er noget, du har hjælp, og du har brug for hjælp, og det gør jeg også selvfølgelig også bare. Ja. Du har også fået børstet over i den venstre side. Så prøver vi at se, hvad vi ser, og du slapper Må jeg lige se efter en gang? Ja. Der sidder lidt. Er det i orden, at jeg tager lidt over i venstre side? Ja, det er ikke så rart. Nu skal du ikke pille dig i det her, mor. Det er da også derfor, det bliver værre og værre, fordi I skal pille i det hver dag. Nej, vi piller ikke i det, vi renser det, Rimor. De skal da gøre deres arbejde, Rimor. Så er ikke skyld, du tige stille, Svend. Ellers bliver det da aldrig bedre. Altså, Rimor plejer jo også at lave alt sådan noget. Det er jo gammel madmor. Det kan vi bare. Og jeg kan ikke spise andet mad end Rimors mad.